Man skulle bare bruge ørerne for at finde ud af, at Betsys fødselsdagsfest var i fuld sving. Af alle festens syn, lyde, dufte og smage. Var der én ting, der fangede Peters interesse. Og den duftede ligesom slik. Kan du lide min piñata, Peter? Jeg er glad for, at du kan lide den, for nu er det på tide at slå den i stykker. Peter, det er en leg. Den, der slår den i stykker, vinder det slik, der er inde i. Peter var sikker på, at han da havde ramt den piñata nu. Jeg kunne vise dig, hvordan man rammer en piñata på den rigtige måde. Ja da, det giver mig en god grund til at blive længere herude. Altså, du leger jo altid kongens efterfølger med Charlie, ikke? Leg nu, bortset fra, at nu kan du ikke se hende. Kom så, Charlie, du fører an. Peter kendte den lyd. Ja, sådan, efter hende. Du må finde ud af, hvordan du undgår at gå ind i træerne. Uden at kigge. Åh nej! Hvad har du gjort? Min pasta! Ved du hvad? Efter at have hørt råberi fuldt af et brag, ville jeg normalt frygte, det var Peter. Men han er jo til fest. Der er en sort hund hoppet forbi, forfulgt af en abe med bind for øjnene. Hvordan kan alle i byen have set dem, men jeg kan ikke finde dem? Det larmede ikke så meget her. Og her var græs. Ja, selv med bind for øjnene vidste han, at han var i parken. Og den våde hund var vist tæt på. Peter lugtede og følte og fandt noget, der føltes ligesom Charlie. Da han hørte hende gø, vidste han, at det var Charlie. Jeg har let overalt. Jeg kan ikke finde Peter og Charlie. Har du kigget der? Og så tager du kun ét sving denne gang, okay? Denne gang brugte Peter ikke bare køllen. Han brugte høresansen. Og følesansen. Og lugtesansen. Det er mig, der har lært ham alt, hvad han kan. Peter har brugt alle sine sanser på nær en for at finde piñataen. Og den sans var smagssansen.